Ja, jeg tror ikke, generelt set, er det ikke, folk tæller helt, ikke grimt til mig. Og ja, det er også kommet an på, hvem det er. Om det er nogen, jeg holder af og betyder noget for mig, så vil jeg nok ikke have det særlig godt. Men altså, I kender mig, altså, jeg hedder mennesker alligevel, så de fleste mennesker har ikke, jamen, generelt, fordi det betyder noget. Altså, hvis det er ikke folk, jeg kender, og det er ikke nogen, det betyder noget for mig, så er jeg ret ligeglad, faktisk. Det må de sende. Ja. Der er nok forskellige meninger om det her, men jeg tror, jeg taler ordentligt for det meste. Bortset fra, at jeg har en tendens til at gå lidt over stregen nogle gange i show. Men jeg tror, hvis det er i alvor, så tror jeg, jeg taler rimeligt til folk. Men når jeg laver grin med nogen, så kan jeg nok være lidt grænsesøgende, skal vi sige. Og ja, det kan være, det er måske et problem, hvis folk ikke forstår, hvad det er, jeg mener med det. Men jeg tror, folk, der kender mig, ved, hvad jeg mener med det. Så forhåbentlig er det ikke et problem. Bliver jeg sur? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg bliver sur her på arbejde. Jeg kan godt lade om, så hun bliver sur. Hvis der er nogen, der skal have en skidebær. Men altså... Ja, jeg bliver nok sur på de voksne nogle gange. Men jeg er nok aldrig sur på elever som sådan. Men jeg kan spille en rolle, hvis det er nødvendigt. Men hvad folk siger til mig omkring det, jeg tror ikke, det er nogen, der nogensinde har sagt noget til mig omkring det. Tak fordi du gjorde at være med. Ja, tak. Okay, jeg bliver nok lidt sur, jeg kan godt... okay, jeg tror nok bare, jeg siger noget tilbage til dem, hvis de siger sådan noget grimt. Jeg vil ikke, det er ikke fordi, jeg vil sådan vil bagtale dem overhovedet ikke, men jeg vil måske sådan sige et eller andet til dem, sådan, måske disse dem, eller sådan et eller andet, og så bare sige, at sådan noget, det gør mig ikke. Okay, jeg får dem i ansigtet. Det er seriøst, eller ikke? Nej, det gør jeg ikke. Ja, jeg tror, jeg vil finde en løsning på problemet, eller så gør jeg tilbage igen. Med det samme. Jeg tror, jeg vil... Interessant. Og anden... Ja. Jeg tror, man kan jo vel man kan jo bare lade være med at gøre det. Bare tale ordentligt, så finde en løsning. Jeg tror, det kræver bedre manerer. Man skal øve sig på sådan Altså, okay, jeg må bare lige sige det. Okay, jeg er godt opdraget, okay? Men men jeg bliver bare lidt sur nogle gange. Simpelthen bare det var min drømme. Hun bliver mad. De siger, at de taler pænt. Når de hører, hvis det Ja. Men de ved, han hører det. Jeg går på mit værelse, de siger ikke så meget langt. Siger det ikke noget? hun får store ret. Ja, det er godt lidt. Okay. Nu har vi så lige skiftet lærer til Pernille fra Mathias. Der er meget stor forskel. Altså, for eksempel, du kom til at sige røv her tidligere i dag. Hun blev virkelig sur. Ja. Hun blev faktisk virkelig sur. Hun kan godt være skarp, når du kommer til Grimberg. Eller sådan noget. Altså Pernille? Ja. Okay. Men hun er helt sikkert en god lærer, som sætter os på plads. Hun satte dig på plads i dag, så det er helt sikkert. Nej, det er jo ikke rigtigt. Måske ikke. Altså, ja, jeg tænker lidt over det, men det er selvfølgelig lidt nederen. Men altså, jeg kommer ovenpå igen, for det er jo bare kedeligt at være nede over nogen, der taler grimt til en hele dagen. Og så, så tænker jeg bare, fuck dem. Okay. Uden at sige det, fordi man må ikke tale grimt. Jeg vil tænke over ordene, før jeg siger det til folk.
For det kan jeg nemlig meget tit godt komme til at sige noget grimt til folk, uden jeg tænker over, hvad jeg siger. Jeg har aldrig sagt et bandord hjemme til mine forældre. Men hvis nu i fremtiden jeg skulle komme til at sige det til mine forældre, så tror jeg, de vil sige: Holger, man bander ikke herhjemme. Ind på værelset. Hovedet i seng. Jeg gider ikke det der. Og får ingen aftensmad. Altså, hvis vi nu siger, at jeg siger noget uden at række hånden op, så kan det for eksempel være, de siger sådan: Holger, du har fået så mange chancer, jeg gider det ikke mere uden for døren. Jeg har ikke gjort sådan. Okay. For jeg tror ikke, du kan klare det. Ærligt talt. Er du klar, Philip? Okay, hvis du griner, så niver jeg. Okay. Og jeg har skarpe negle. Når der er nogen, der siger noget dårligt til mig, så er det som om, at der kommer en nål i jer. Jeg ved ikke lige helt, hvordan det her kan lade sig gøre. Jeg gider ikke rigtigt, så jeg aflyser det. Okay. Hvorfor? Hvorfor overløser du bare lige? Altså, du tror på det. Hold kæft, hvor du er dum. Du taler ikke pænt nu, vel? Og det er din skyld. Hvis du ikke var så fanden så dum, så taler jeg pænt. Ja. Okay, mange tak for det.